Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen, og vi har jo lavet utrolig mange hjemmesider, og vi har også lavet rigtig mange forskellige studier. Og vi har med hensyn til corona, der har vi lavet 4 studier sådan i film, ligesom som den her. Det gjorde vi allerede dengang, at corona begyndte at komme frem her i Danmark. Og så det er cirka et års tid siden. Og nu er der så sket nogle ting i mellemtiden, og man er begyndt at tale om, at vi skal have et coronapas. Og så er spørgsmålet, er et coronapas af det dyrets mærke? Jamen det er det, jeg vil sådan sige en lille smule om her i det her studie her, og så vil jeg overlade til dig og selv under Herrens ledelse tage bestemmelse for, hvad du mener og hvad du vil gøre. Hvis det er for at kunne købe eller sælge et eller andet, så er Herrens svar helt klar. Ja, så er det dyrets mærke. Her i Åbenbaringen det 13. kapitel, der kan vi læse om, at det er for alle, altså det er dyret eller spiritismen, der får alle til at tage et mærke på sin højre hånd eller på sin pande. Og der er ingen, der kan købe eller sælge, undtagen dem, der bærer dette mærke, dyrets navn eller dets navns tal. Og det er jo så det, der er afgørende for, om du vil købe nogle ting eller sælge nogle ting, og så kan du ikke gøre det, hvis ikke du har dyrets mærke. Det er ikke et spørgsmål om, hvad det er, du vil købe eller sælge. Om det er fødevarer, om det er tøj, om det er en billet til en koncert, eller til en sportskamp, eller en rejse, en ferie eller lignende. Ligegyldigt hvad det er, så er Herrens ord helt klar. Du kan ikke købe eller sælge uden at have dyrets mærke. Hvis det er, at det er kommet en lov eller blevet gjort sådan, at du ikke kan købe for eksempel de forskellige ting her, undtagen hvis du har et coronapas. Hvis det er tilfældet, så er coronapasset, så er det dyrets mærke. Og at vælge dette mærke, for eksempel et coronapas, for at kunne handle, det betyder, at du har valgt Herren. Du viser ved denne handling, at du har mistet tilliden til Herren den almægtige og hans søn, som døde på Golgatas kors for din skyld. Det er helt afgørende. Du skal være klar over, at hvis du vælger coronapasset, og at coronapasset, hvis det er dyrets mærke, ja, så afskriver du al hjælp fra Herren og fra Jesus. Så er du afhængig af, hvad verden den siger, og hvad der sker i verden. Hvor det er heller ikke et spørgsmål om, hvordan det her mærke kommer til at se ud, og hvad det er. Det kan være hvad som helst. Jeg tror ikke, at det vil blive kaldt dyrets mærke. Det kan godt være, det gør det, men jeg tror det ikke. Og det er heller ikke et spørgsmål om, hvad det kommer til at hedde. Det kan udmærket godt komme til at hedde coronapas. Det er ikke det, der er afgørende. Det kan heller ikke afgørende, om det er et mikrochip, eller det er ligesom et kreditkort, eller det er noget helt andet. Det er ikke det, der er afgørende. Det, der er afgørende, det er, at du tager din bibel, og under bøn til Herren, prøver at undersøge, hvad der står i Bibelen om dyrets mærke.
Selve coronapasset, det er ikke nævnt i Bibelen, men det kan udmærket godt være, at det er dyrets mærke. For prøv en gang at se, hvad der står her i Åbenbaringen det 13. kapitel. Ja, jeg har jo læst det før, jeg har talt om det før her i denne her studie, men jeg vil godt sige det igen. Der er ingen, der kan købe eller sælge, undtagen dem, der bærer dette mærke. Dette mærke kan være dyrets mærke. Det har dyrets navn og dets tal. Så er spørgsmålet, om du mener, at coronapasset har det. Og det er ret vigtigt. Og det kan vi kun finde ud af ved at sammenligne skriftdag med skriftdag. Alle de skriftdager, der taler om dyrets mærke, det er ikke så forfærdeligt mange, men der er nogle stykker. Og der er så en anden ting, det er, at du skal også huske på, at hvad er formålet med dyrets mærke? Det er ikke, og det vil jeg gerne sige meget kraftigt, det er ikke, som mange mener, at formålet er ikke, at vi skal helligholde en bestemt dag, eller tilhøre et bestemt trossamfund, eller at vi tror på en bestemt person. Det, der er det afgørende, det er, at vi ikke kan købe de mest nødvendige ting. Dyrets mærke er et spørgsmål om at købe og sælge. Det er ikke et spørgsmål om, hvem du tilbeder, eller hvordan du tilbeder. Det er spørgsmålet om, om du kan købe eller sælge. Og det er for at vise, hvilken Gud du har valgt, og som du tjener og tilbeder. Det viser du ved at tage dyrets mærke. Spørgsmålet om dyrets mærke er et spørgsmål om, hvem du vil tjene og hvem du vil tilbede. Ved at tage dyrets mærke for at kunne købe de ting, du ønsker at købe, ja, så tager du dyrets mærke. For eksempel et coronapas, det kan også være dyrets mærke. Om det er det, det tør jeg ikke at sige. Det kommer an på, om der kommer en lov til der bestemmer, som der kræver, at du skal have et coronapas for at kunne handle, for at kunne købe de ting, du ønsker at købe. Det er helt sikkert, at hvis det er det, så tager du dyrets mærke, og så viser du mistillid til Herren og til Jesus. Så tror du ikke på, at han kan sørge for dig og give dig de ting, du har behov for. Det er i den forbindelse meget vigtigt at huske på, hvad Herren han har sagt mange steder i Bibelen, og han har også bevist det den ene gang efter den anden. Og det er, at hvis du følger Herren, så vil han sørge for dit brød og dit vand. Hvorfor er der nu både brød og vand? Jo, brødet det er fordi, at vi skal have noget at spise en gang imellem. Men vandet det er mange gange vigtigere. Du kan leve i flere dage uden at få noget at spise, men du kan ikke leve ret lang tid uden at få noget at drikke. Så der er det meget vigtigt, at du tager din bibel og undersøger spørgsmål om dyrets mærke. Hvad er det? Hvordan tager man det? Og hvad betyder det? Men det er også rigtig vigtigt at være klar over, at før du har haft en reel mulighed, og det er jo den du får ved at se den video her, for at vide, hvad dyrets mærke er, og hvilke konsekvenser det har for at tage det. Denne reelle mulighed for ud fra Bibelen at undersøge, hvad dyrets mærke er, og hvad konsekvenserne er, den mulighed har langt de fleste borgere i EU
og USA haft i mange, mange år. For at kunne købe den føde, du og din familie har behov for, er det vigtigt, at du skal være klar over, at hvis der kommer en lov om det, for at du skal have et coronapas for at kunne det, jamen så er det dyrets mærke. Så siges der, du skal have dets navn eller dyrets navns tal. Dyrets navns tal, står der i Bibelen, er 666. Og der er der mange, der har fortolket på den måde, at det er at helligholde en bestemt dag, eller at tilhøre et bestemt trossamfund, eller at tro på en bestemt person. Det er ikke rigtigt. Det er ikke navnet på en person, eller på et trossamfund, eller på en bestemt dag. Det er heller ikke et politisk parti. Nej, det er simpelthen en og alene et spørgsmål om du kan købe eller sælge. Det er det, der står i Bibelen. Det er ikke, hvad andre siger. Det er, hvad der står i Bibelen. Det er, hvad Herren siger. Det er det, du skal gå efter. Dyrets mærke er ikke nævnt ret mange steder i Bibelen. Det er kun nogle få steder. Og årsagen til det, den er, at det er kun de, der ud fra Bibelen selv meget, meget grundigt sammenligner skriftet med skriftet, for at se, hvad dyrets mærke er, og hvad konsekvenserne er ved at tage det. Der er en mulighed for at kan forstå det, og det kan du kun, hvis du bruger din Bibel og under ledelse til Herren og Helligånden om at hjælpe dig. De, der vælger en verdslig kundskab, og det gør de allerfleste, de har ingen mulighed for at kende sandheden. Der er millioner af mennesker, som mener, at den kundskab, der er omtalt i Daniels bog, det 12. kapitel, vers 4, at det er den kundskab, som man får ved at tjene verden, ved at følge verden og dens anvisninger. De, der har sat Jesus uden for døren, har heller ingen mulighed for at forstå det. Du kan læse det her i Åbenbaringen, det 3. kapitel, vers 20. Og der vil jeg igen sige til dig, det er ikke, hvad jeg siger, du skal tro på. Absolut ikke. Men du skal tro på det Herren og Jesus siger, og hvad der står i Bibelen. Mange af dem, der mener og har kendskab til dyrets mærke, det vil henvise til Åbenbaringen, det 14. kapitel, og der vil de kunne læse om den 3. engel, som også taler om dyrets mærke og det spillede. Men prøv en gang at læse, hvad der i virkeligheden står, og se, det er det, du skal gå efter, hvad Bibelen siger, ikke hvad jeg siger, men hvad Bibelen siger. Der er kun nogle få, som er klar over, hvad der står der i det 14. kapitel. For der står nemlig, at det er den Gud, som du vælger at tjene. Du skal være helt klar over, at du kan ikke blive tvunget til at drikke Guds harmes vin, hvis ikke du tager både dyrets mærke, dyrets billede og drikker dyrets mærke og tilbeder dyret og det billede. Det er en 3. engel, der siger det. Det er ikke mig. Det er Herren. I Romerne, det 1. kapitel og 19. til 25. vers, der kan du læse noget om, at der er mange, jeg håber ikke, at du er en af dem, der kan vide, at Gud, han er Herren, den almægtige, og at ja, du kan selv læse det hele. Det er sådan set det bedste, fordi hvis jeg fortæller dig det,
så får det ikke den samme virkning, som hvis du læser, hvad Herren han siger. Du skal være helt klar over, at det ikke er et spørgsmål om du tager vaccinationen og bliver testet for corona, enten i munden eller op i næsen. Det er ikke det, der er afgørende. Det, der er afgørende, det er for, at du kan handle, for at du kan købe og sælge, så at det betyder, at du skal have et coronapas. Det er det, der er afgørende. I Ordsprogenes bog, 1. kapitel, der vil jeg også meget kraftigt anbefale dig at læse, hvad der står der. Her står en hel del om, at hvis vi har ladet hånd om det Herren han siger i sit ord, så kan vi ikke forvente, at han vil hjælpe os og lede os. Jeg vil afslutte denne her studie med at sige til dig, landets love skal selvfølgelig respekteres, så lang tid de ikke er i konflikt med Guds lov. Men når der kommer en lov, som er i konflikt med Guds lov, så vil enhver sand kristen sige ligesom Peter, vi skal adlyde Gud mere end mennesker. Og så er det ikke et spørgsmål, om det er en enkelt person, eller det er regeringen eller sundhedsvæsen, der siger, at vi skal gøre en bestemt ting. Vi skal sammenligne med Bibelen, se hvad siger Herren. Det er nu i dag, at du skal vælge at tage den afgørelse og bestemmelse om du vil tjene Herren, eller du vil følge verden. Det er muligt, at det vil være en rigtig god ting, hvis du ser og hører dette studie en gang mere. Så vil du måske få en bedre forståelse af det. Tag din bibel og se, hvad der står i den. Bed Herren om at hjælpe dig til at forstå de ting her. Jeg tror, at det er rigtigt, det jeg har talt om her. Men det er ikke sikkert, du tror det. Og det er din afgørelse. Det er ikke noget, jeg skal bestemme. Det kan jeg heller ikke, og det vil jeg heller ikke. Men du skal tage din bibel, og så skal du bede til Herren om at hjælpe dig ved at forstå det.